Alexander Bag tror fuldt og fast på, at HB Køge kan rejse sig mod Brabrand torsdag eftermiddag efter weekendens nederlag til Vendsyssel FF. HB Køge har tabt de seneste to kampe i første division, og nederlag hjælper ikke lige frem på humøret i sådan en trup. Derudover gør nederlag heller ikke noget godt ved mulighederne for at spille med toppen af rækken, og HB Køge har da også mistet et lille skridt til de øverste pladser. Senest blev det til et 2-1 nederlag mod Vendsyssel FF i en kamp, hvor alle mål var selvmål. Det er klart, at vi selvfølgelig var lidt frustrerede over ikke at få point mod Vendsyssel, men vi ved godt, at vi skal videre, og at det nu gælder næste kamp mod Brabrand, siger Alexander Bag til klubbens hjemmeside og fortsætter. Det er vigtigt, at vi får de 3 point, så vi kan være med der, hvor det er sjovt, siger Alexander Bag. Skuffelsen var tydelig hos HB Køgespillerne efter nederlaget til Vendsyssel, men Alexander Bag er ikke i tvivl om, at han og holdkammeraterne kan rejse sig mod Brabrand torsdag eftermiddag. Selvfølgelig kan vi rejse os, men vi ved også godt, at Brabrand er en rigtig svær modstander, så vi kan ikke tage noget for givet. Vi skal klø på at være der 100%. Vi ved, det bliver en hård kamp med en masse fysiske dueller. Vi skal være meget bedre til at vinde anden boldene, end vi var mod Vendsyssel, for der kan vi hente rigtig meget, og så er det bare vigtigt, at vi er der 100%. Det synes jeg også, at vi har været i de andre kampe, men vi har alligevel manglet lidt, og har været lidt uheldige i de sidste par kampe. Vi har stået fint i forsvaret og ikke givet mange chancer væk, men i de situationer, hvor vi har modstanderne scoret, og i den modsatte ende har vi heller ikke været skarpe nok, og det er klart, at vi skal score, hvis vi vil vinde. Alexander Bag havde selv en stor mulighed i opgøret mod Vendsyssel, men den fik han sendt forbi den ene stolpe. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu af Nikolaj Skovsgaard til Efting.